Jeg hedder Anne-Sophie, og jeg er 22 år, og jeg læser IT-produktudvikling på mit 4. semester. IT-produktudvikling kombinerer design og så nogle forskellige IT-discipliner. Vi lærer at programmere og udvikle både fysiske og digitale prototyper, og når vi udvikler, så gør vi det meget brugercentreret, så vi kommer igennem nogle designprocesser, hvor vi tager udgangspunkt i nogle rigtige brugere og kommer ud og snakker med dem. Og den her kombination af noget kreativt, designdelen og IT, det er også en af de grunde til, at jeg har valgt det, fordi jeg føler, at vi ligesom kombinerer mine to interesser. Og jeg havde egentlig en interesse inden for IT og læste om en masse forskellige uddannelser, var til noget U-Days og Åben Hus, og troede egentlig, at jeg skulle over i mere noget datalogi eller ingeniør, men så fik jeg ligesom øjnene op for IT-produktudvikling, hvor jeg ligesom også kunne komme ind på det her design og den lidt mere kreative del, så jeg ikke bare skulle sidde og kode hele dagen lang. På IT, der har vi mange forskellige fag, både inden for programmering, design, også lidt matematik og lidt forretning. Men noget af det specielle ved uddannelsen er, at vi har de her fag, hvor vi arbejder i projekter. I faget Physical Computing, der skulle vi lave en prototype, hvor vi lavede et spil til børn. Og her går man lidt mere i dybden med elektronikken, og at lave en prototype, der ser rigtig lækker ud. Så har vi arbejdet med noget 3D-print og forskellige materialer. Så har vi haft IT-produktdesign-projekt, som er et af de mere omfattende projekter, hvor du egentlig får hele semesteret til at bare arbejde på et projekt. Og her har min gruppe arbejdet med astrofotografer, så det vil sige, at vi har været ude og interviewe og lave nogle brugerstudier med en gruppe astrofotografer, hvorefter vi så har skulle lave idégenerering og forskellige stadier og prototyper, hvor vi så endte ud i en prototype, som vi så også kunne teste med brugerne. Vi endte med at lave en hjemmeside, hvor astrofotograferne kunne uploade deres billeder og dele dem op i forskellige samlinger, hvor de så kunne vælge en af de her samlinger og uploade til det lille teleskop herovre, hvor i der sidder en skærm og en sensor, der kan sende orientering, sådan at brugeren kunne kigge rundt og se sine forskellige billeder. På mit første semester havde vi grundlæggende IT-produktdesign, som også er ens første designkursus. Og her til vores eksamensprojekt, der skulle vi designe en lampe til et studiemiljø, hvor vi lavede den her timeglaslampe, som man i stedet for at skulle stå i kø, så kunne man ligesom vende den og indikere, at man stod i kø, og så lyste den automatisk op i grøn, når det var din tur. Her arbejdede vi med materialer som skum for det meste, så nogle lidt mere simple prototyper, og med Arduinos som elektronikken. Og her på mit 4. semester har jeg startet et studie hos Lego, hvor jeg sidder som service designer, så jeg arbejder med brugere og interviewer dem og kigger på, hvordan vi kan optimere oplevelsen med forskellige interfaces. Jeg har arbejdet på instituttet på mit 3. semester som instructor i designfag, og instructor det er de her ældre studerende, som varetager øvelsestimerne og som hjælper de yngre studerende. Så har jeg også lavet en masse frivilligt. Blandt andet har jeg været tutor for internationale studerende, de nye, der kommer ind og hjælper dem i gang i introdagen og det første semester. Så er jeg også medlem af bestyrelsen i SOFA, og SOFA det er den sociale og faglige forening for IT-produktudvikling, så vi står for at arrangere en masse forskellige arrangementer, både fester og noget mere fagligt. Og det er rigtig dejligt, fordi vi har et rigtig godt sammenhold her på IT-produktudvikling. Det er et lidt mindre studie, men det gør også, at man ligesom har mulighed for at lære hinanden at kende på tværs af årgangene. Så har jeg også været med til at arrangere IT-camp, som er det her tilbud for unge piger og til at komme ind og prøve at opleve, hvad det er, eller hvad det vil sige at læse en IT-uddannelse. Hvis jeg skulle nævne en yndlingsting ved studiet, så er det nok, at man ligesom får lov til at være kreativ, oven i at man får en masse gode tekniske kompetencer. Så er der ligesom også det her design, og man får lov at 3D-printe og tegne. Og det får man også lov til at gøre ud over studiet. Man har ligesom adgang til alle de her maskiner i sin fritid også, hvis man vil det.